som vi så i den foregående video, jamen så er en vilkårlig trekant en trekant, hvor de tre vinkler kan være hvilken som helst antal grader, bare de tilsammen giver 180 grader. Vi så også, at vi havde et sæt cosinusrelationer, som vi kan se her, og vi havde et sæt sinusrelationer, som vi kan se her. Vi vil nu prøve at gennemgå tilfælde 2, og i det tilfælde, der kender vi en vinkel og to sider, hvor de to sider støder op til vinklen. Vi kan se her en skitse, altså det kan være vinkel A, vi kender, og vi kender siderne B og C. Det kan også være vinkel B, vi kender, og siderne A og C, og det kan være vinkel C, vi kender, og A og B. I det tilfælde, der bruger vi cosinusrelationerne skrevet på den her måde, altså a i anden er lig med b i anden plus c i anden minus 2 gange b gange c gange cosinus til a, eller den cosinusrelation, der beskrives ved b i anden er lig med a i anden plus c i anden minus 2 gange a gange c gange cosinus til vinkel b, eller c i anden er lig med a i anden plus b i anden minus 2 gange a gange b gange cosinus til vinkel c. Og det kommer selvfølgelig helt andet på, hvilken af tilfældene det drejer sig om. Vi skal jo også finde nogle vinkler, og derfor bruger vi cosinusrelationen skrevet på den her måde. Cosinus til vinkel A er lig med b i anden plus c i anden minus a i anden, divideret med 2 gange b gange c. Eller cosinus til vinkel B er lig med a i anden plus c i anden minus b i anden, divideret med 2 gange a gange b. Eller cosinus til vinkel C er lig med a i anden plus b i anden minus c i anden, divideret med 2 gange a gange b. Det kommer helt andet på, hvilket af tilfældene det drejer sig om. Lad os prøve at se metoden, vi bruger. Vi har altså her en vilkårlig trekant, hvor vi kender en vinkel og de to sider, der støder op til vinklen. Først regner vi den tredje side, og det gør vi ved hjælp af cosinusrelationen, som vi lige omskriver. Er det vinkel, eller er det siden a, vi mangler, jamen så er det den her formel, vi bruger, altså a er lig med kvadratroden af b i anden plus c i anden minus 2 gange b gange c gange cosinus til vinkel a. Er det b, vi mangler, så finder vi den ved at beregne kvadratroden af a i anden plus c i anden minus 2 gange a gange c gange cosinus til vinkel b. Og er det siden c, vi mangler, jamen så finder vi den ved at tage kvadratroden af a i anden plus b i anden minus 2 gange a gange b gange cosinus til vinkel c. Nu kender vi jo så alle tre sider, så mangler vi de to vinkler. Og der bruger vi cosinusrelationerne omskrevet, sådan så at vi finder vinkel a ved hjælp af cosinus invers til b i anden plus c i anden minus a i anden divideret med 2 gange b gange c. Eller b er lig med cosinus invers til a i anden plus c i anden minus b i anden divideret med 2 gange a gange c. Eller c er lig med cosinus invers til a i anden plus b i anden minus c i anden divideret med 2 gange a gange b. Der den tredje vinkel finder vi selvfølgelig nemmest ved at sige, at det er, hvis det er vinkel A, der er den tredje vinkel, at sige 180 minus de to vinkler, vi kender i forvejen. Hvis det er vinkel B, der er den tredje vinkel, så 180 minus de to vinkler, vi kender i forvejen. Og tilsvarende med vinkel C er lige med 180 minus de to vinkler, vi kender i forvejen. Lad os prøve at kigge på et eksempel. Her har vi halvtaget til et cykelskur, og læg mærke til konstruktionen. Den består af en vilkårlig trekant, her er indtegnet med rødt. Vi laver lige en skitse af trekanten. Vi indsætter nogle mål, de mål som vi kender. Altså den øverste side er 225 cm, siden op mod væggen er 130 cm, og så har vi en vinkel på 83 grader, sådan så vandet kan løbe af. Vi sætter lige nogle benævnelser på, så vi kalder trekanten for trekant A, B og C. Og vi kan se, at vi mangler altså
og beregn vinkel A, vinkel C og siden B. Jamen, vi starter jo med at finde siden B ved hjælp af den her formel. Vi indsætter de tal, vi kender. Altså, vi indsætter 130 for A, 125 for C og 83 grader for vinkel B. Regner vi på det, så får vi, at B er lig med 275,76 eller 246 afrundet, altså 246 centimeter. Nu skal vi finde de to vinkler, vinkel A og vinkel C. Vi kan finde vinkel C ved at sige cosinus invers til A i anden plus B i anden minus C i anden, divideret med 2 gange A gange B. Vi indsætter de tal, vi kender, og læg mærke til, at vi bruger den side, vi lige har regnet ud, altså B-siden. Og i stedet for at bruge den afrundet, altså 246, så har vi sat 245,76 ind, og det gør vi for at undgå at få så store afvigelser som muligt. Regner vi på det her, så får vi at vinkel C er lig med 63 eller 65,3 grader. Så mangler vi kun at beregne vinkel A, og det gør vi jo nemmest ved at sige 180 minus de to vinkler, vi kender. Altså 180 minus 83 minus 65,3, og så får vi at vinkel A er lig med 31,7 grader. Lad os prøve at kigge på endnu et eksempel, og det er et eksempel fra en tidligere eksamensopgave. Vi har her en trekant ABC, som indeholder en trekant, endnu en trekant, som hedder ABD. Vi har fået opgivet nogle mål. Dels er vinkel A er 46,1 grader, vinkel C er 31,1 grader, og så siden AD er 87, og siden AB er 93. Vi skal nu bestemme længden af BD, og vi skal bestemme de resterende vinkler i trekant ABD, det vil sige vinkel B og vinkel D. Jeg har tegnet vores geometriske figur over her på opgaven, altså trekanten ABC, hvor vi har en trekant ABD, der ligger inde i. Og det vi skal regne på, det er jo hvad siden, hvor langt siden BD er. Vi skal finde ud af, hvad vinkel B i trekant ABD er, og vi skal finde vinkel D. Tidt, når man får sådan nogle her opgaver, jamen så består en figur af mange flere oplysninger end det, man skal bruge. Og så er det vigtigt at få tegnet en skitse af den figur, som man regner på. Og det vil jeg nu gøre, fordi det er jo trekant ABD, vi skal regne på, og den tegner jeg over nu her. Og den kalder jeg ABC, og det gør jeg, fordi at, så vi kan bruge den normale notation for cosinusrelationerne, altså med AB og C. Og det er ikke noget problem, fordi jeg kan altid omdøbe tilbage. Det eneste, jeg faktisk har lavet om her, det er jo, at jeg har kaldt den her vinkel for C i stedet for D. Men lad os sætte nogle mål ind på den her trekant, som vi skal regne på. Den her vinkel er 46,1 grader. Siden her, som vi så kalder lille b, den er lig med 87. Og siden lille c er lig med 93. Det vi så skal finde, det er siden lille a, som svarer til bd i den anden trekant herovre. Vi kan se her, at vi kender en vinkel plus de to sider, der støder op til vinklen. Og hvis vi ser i formelsamlingen, jamen så er det jo en af cosinusrelationerne, vi skal bruge til at beregne den tredje side, altså i det her tilfælde A. Og den cosinusrelation, vi skal bruge, det er den, der hedder A er lig med kvadratroden af B i anden plus C i anden minus 2 gange B gange C gange cosinus til vinkel A. Jeg kan sætte nogle tal ind. A er lig med, og det er altså 87
i anden plus 93 i anden. Minus 2 gange 87 gange 93 gange cosinus til vinkel, der er 46,1 grader. Regner vi på det, jamen så får vi, at A er lig med 70,692. Og hvis vi forkorter til 1 decimal, så er det 70,7. Det var siden lille a. Til at beregne vinkel b, bruger vi også en af cosinusrelationerne. Og vi bruger den cosinusrelation, som siger, at b er lig med cosinus invers er lig med a i anden plus c i anden minus b i anden divideret med 2 gange a gange c. Og jeg sætter tallene ind. Og nu er det vigtigt, at størrelsen a, som vi jo har beregnet her, at vi bruger den uforkortede størrelse, da vi ellers vil få en alt for stor afrundingsfejl. Så jeg sætter altså 70,692 ind. Og c, den var jo 93. Og b, 87. Og så vil jeg sige 2 gange 70,692 gange 93. Regner vi på det, jamen så får vi, at vinkel B den er 62,471 grader. Og det kan vi jo forkorte til 62,5 grader. Nu det sidste vi mangler, det er jo bare at finde vinkel C i den røde trekant. Og den nemmeste måde at finde vinkel C på, det er jo at sige 180 minus de to grader, eller de to vinkler, som vi kender, altså vinkel A og vinkel B, og sætter vi tallene ind, der får vi, at det er 180 minus 46,1 minus 62,5, og det giver 71,4. Det sidste vi så mangler, det er at få dykt vores side tilbage til, til den benævnelse, vi rigtig blev bedt om, altså i den blå trekant herovre. Så lad os konkludere, hvad vi har fået ud af de her beregninger. BD, altså siden BD, er jo den side, som vi har regnet ud som siden A, og den er 70,7. Vinkel B, den er lig med 62,5 grader. Og endelig vinkel C er lig med 71,4 grader. Det vil sige, at ved at hive den trekant ud, som vi skal regne på, omdøben, så vi har de benævnelser, vi kender fra cosinusrelationerne, regne på den her røde trekant, og så omdøb tilbage igen, når vi er færdige, så har vi altså løst den opgave, som vi blev bedt om.